for noget, siger du? Hende hvad? Hun er gået under jorden. Nå. Jeg talte lige med hende i går. Ja. Kan du se den inde på William? Prøv lige at røre dig lidt. Ja, det er fint. Godt. Og hun sagde, hun havde at hun havde udslet. Ja, hun har fået udslet igen i hovedet. Ja, fordi hun havde besluttet sig, hvor hun ville komme. Og så ja. Kom hun igen. Godt, så skal jeg ind på YouTube. Update. Kører den ikke nu? Den der, godt. Den der, den skal deletes forever. Og den her. Public, kan jeg se navnet på den? Det er et shareable link. Kom til clipboard. Så skal vi over på den her. Vil du prøve at gå ind på den der pacing her med? Det er godt. Vi er lige ved at udgive en ny link eller hvad? Ja. Vil du gå udenfor og prøve at høre, om du kan høre lyden? Nu stiller jeg mig heroppe og siger noget. Så kommer lige til at
prøver at høre godt efter nu. Kan du høre det? Der kom sådan nogle knips. Okay, men du kan ikke høre på det, jeg har sagt op. Okay, så der er lyd på, lyden er bare ikke. Nu prøver vi lige noget her. Kan du høre nu? Det er bedre nu, ikke? Så er det lige begyndt. Godt. Tak fordi du kan være med til at teste. Jamen, det skal du ikke. Det bliver optaget. Det behøver du ikke. Men hvis nu der er en anden teknik, der svigter, skal du så ikke sende mig en sms? Super. Cool. Tak. Hej. Dagen efter tager vi hjem til os, og så giver vi en gas med i kunden. Jeg havde skudt helt op, men det var ikke så højt. Har du været begyndt at skifte til en anden? Det kunne bare blive meget som min jetty. Den er der flyvsom. Hej. Hej. Thank you.
Thank you.
nu, inden vi går i gang. Vi har fået meget detaljeret beskrivelse af, hvordan vi skal forholde os til at afvikle bisættelsen nu her i den coronatider, så vi er det, jeg gør. Jeg skal stille mig op her lige og fortælle jer, så som vi har mange af de bisættelser der, hvor der er samlet med vinter, man er i Rusland sammen. Jeg skal også sige, at vi har mindre, at efter bisættelsen bliver kistet, så skal jeg bede om at gå med en afstand af minimum 1 meter. Så vi følger altså efter kisten med en god afstand mellem hinanden, og så også når man kommer ud og står ud med bilen, når kisten kommer i bilen, så igen vil vi huske at gøre en god afstand. Uden af, at der skal jeg få gentaget, kan jeg skulle ud med bisættelsen, når man kan kisten. Så lad os gå i gang. Jeg skal lige sige også, at der bliver livestreamet herfra, fordi der er mulighed for nu, det vil sige, at jeg bliver optaget selv. Og der følger vi altså også reglerne af, at man kan kisten og præsten, hvor man vil filme, så der er altså ikke noget, der er blevet filmet, og der er blevet indgået, og det er givet af, at det er blevet indgået. Så lad os prøve at stå på det. Thank you.
sammen med vores far og Herren Jesus Kristus. Lad os alle bede. Gud, i disse skønne forårsdage, livet igen skyder frem og folder sig ud efter vinterens forfald og død, kommer vi til dig med vores sorg og afmagt. Skær os i hjertet, at vi skal give slip på hinanden. Vi vil gerne beholde dem, som vi elsker, selvom vi godt ved, vi kun har hinanden til stund. Tag vores sorg og vores savn ind i din kærlighed, og hjælp os til at se på, ikke hvad vi har mistet, men hvad vi har haft sagt. Lad dit ord nå ind til smerten, så vi finder trøst, styrkes i håbet om, at dit evige liv blomstrer til evig tid. Du har lovet at være med os alle dage, derfor beder vi, tag imod alle, som vi nu må slippe, bare ind i din kærlighed for dig, du vil til. Det beder vi dig om, i vor Herre Jesu Kristi navn. Amen. Jeg skal bede dig til. Som det står skrevet hos evangelisten Matthæus. Efter sabbaten, den Gud af den første dag i ugen, har Maria Magdalene og den anden Maria for at se til barnet, og se, der kom en kraftig jordskælv, for Herrens engel steg ned fra himlen, tog det hen og vendte stenen fra og satte sig på den. Hans udseende var som nylig, hans klæder lignede som sne. De, der var klar, skælvede af frygt for ham og blev som døde. Englen sagde til kvinderne, frygt ikke, jeg ved, at de søger efter Jesus i korsfæstet. Han er ikke her, han er opstået, som han har sagt. Kom og se stedet, hvor han lå, og skynd jer hen og sige til hans disciple, at han er opstået af de døde. Det er påskens evangelium, som vi lige har hørt. Påskeevangeliet, som fortæller, at Jesu grav var tom påske morgen, da kvinderne kom ud til det. Graven var tom, men der sad en engel inde i graven, og den pegede væk fra graven og sagde, han er ikke her, han er opstået, som han har sagt. Skynd jer nu ud og fortælle det til hans disciple. Og kvinderne skyndte sig ud og fortalte det. De fortalte det, selvom de var bange og ikke forstod, hvad der var sket. Og de fortalte det, selvom de ikke kunne rumme det under nyhedskab i deres sorgfulde sind. De fortalte det videre, for hvad hjertet er fuldt af, det løber munden foran. Og hjertet er fyldt med håb, det nu begraven på påskemorgen. Det håb bragte kvinderne ud i verden, og håbet bredte sig som der ringe i vandet. Håbet om, at Jesus er gået i forvejen for os, ligesom han stod op ad graven påske morgen, sådan skal vi også stå op til nyt liv, når vi dør, opstå til liv hos Gud. Det er den kristne tro, og den bærer en rummelighed i sig, som vi ikke kan undvære. For påstanden om vores opstandelse giver os frihed og fred, i det perspektiv får vores liv en større horisont, end den, som vi umiddelbart kan se. Og det er ikke kun en fred til at dø, men også en frihed og en fred til at leve. Vi er Guds børn. Vi er børn af evigheden selv, og vores hjemsted er i himlen. Og der er der godt til os. Graven er tom, og det er den, fordi døden ikke ejer os. Den kan ikke holde på os. Vi er ikke dødens ejendom, men Guds ejendom, vi lever det. Vi tilhører ikke det, hvor vi indsnæver vores muligheder og lukker døre for os. Vi tilhører ikke det, hvor vi sætter os på plads og gør livet for os selv små med domme og forhold. Vi er børn af det åbne rum og det kærlige fagtag. Vi er sønner og døtre af den generøse Gud, der med Kristus sætter os ind i et ubrydeligt fællesskab. Fællesskab, der er båret af Guds trofasthed og kærlighed. Et fællesskab, der varer evigt og som bærer os ind i livet. Der, hvor vi tager afsked med hinanden og må bære sorgen over, at vores fællesskab er tidsbegrænset. Bære sorgen over, at vi ikke ejer hinanden evigt, men kun er til låns. Der, i afsked med sorgen, får vi begyndt troen på, at vi er en del af et større fællesskab, en større historie. Vi er en del af Guds liv.
Det rige og den historie vil vi i dag overlade alle til, når ordet om den dødes opstandelse og midt videre over hendes krise. Dødes opstandelse, det evige liv Guds rige, de troede alle også på, det var hun overbevist om. Og hendes sidste ord til jer her i kirken i dag skal det også være på gensyn. På gensyn, ja, hvordan skulle det næsten kunne være andet, når du er andet? For var der noget, der kendetegnede Annes liv, så var det mange og lange venskaber. Hun vendte altid tilbage. Der var masser af gensyn. Og selvfølgelig vil der også være det på den anden side af døden. For Anne var social og nød at have mennesker omkring sig. Hun havde ikke bare let ved at komme i kontakt med folk. Nej, hun blev også en del af deres liv. Når Anne først var flækket ind i et andet menneskes liv, så blev hun der. Det, der måske bare var et tilfældigt feriebekendtskab, men til et venskab, hvor Anne holdt kontakten, skrev breve, rigtig mange breve, og inviteret gerne, inviteret til fest. Og Anne ikke var inviteret til fest. Hun var en fest. Hun var den, der dansede på bordene, og syntes nogen af dem var pinligt, og så grinede hun bare. Man skulle ikke sige til Anne, at der var noget, hun ikke kunne, for det kunne hun. Hun var et livsstykke, der fulgte sit hjerte og sine drømme. Hun var tro imod sig selv og sine behov, for livet skulle leves, og det blev det. Hun forstod at nyde livet, var altid positiv og gav aldrig op. Da hun og Mogens forelskede sig hinanden, så var det der heller ikke andet om, så var det der heller ikke noget at gøre. Hun blev skilt fra Jørgen, og senere gik hun med. Mogens var hendes livs kærlighed, en forgudet kvinde, og de havde et godt hus sammen. De købte hus i en stor have, så der var plads til mange gæster, og gæsterne havde de, der var altid gang i. Og hellere inviterer til sammenskudskine, for så kunne der komme mange. Anne og Mogens svømmede ikke penge. Anne mente, at det var noget pjat, men folk sagde, at de ikke havde penge. Bare et spørgsmål om prioritering. Og Anne forklarede på sine prioriteringer, det var vigtigt at have gæster, mange gæster. Og Mogens var med på det. Pludselig kom der en udskud gæster, og Anne havde lige inviteret alle kollegaerne med hjem efter firmaskovturen. Og Mogens tog imod, blev velkommen og løb rundt og sørgede for folk. Jo, Annes liv var fyldt med mennesker. Det var, som skabte hun selv den familie, hun ikke havde haft som barn, som ene barn af en ene mor. Som voksen skabte hun også sammen med Jørgen en kernefamilie. Hun mødte Jørgen som helt ung, hun blev gift, og efter et år i udlandet flyttede vi sammen i Allerød, hvor Henrik kom til. Vi købte bror på grund af pigekvarteret i et hus og flyttede ind i 68, da vi så blev flyttet. Som mor, der rammede hun nok af den gamle dagsskole. Børn, de skulle ses, ikke høres, og der blev opdraget efter Emma Gade. Anne, hun lød sig ikke styre af hensyn til sine børn. Hun fulgte sine egne behov og drømme, det måtte børnene så indordne sig. Senere kom der børnebørn til, og Anne bemærkede, og anderledes skulle vise op på sine børn og bruge stilen for at være god mor. Som bedstemor var Anne ikke den, der brugte alt sin tid på at kigge ligge heller. Og tilbuddet om at få en fast ugedag, hvor hun hentede børnebørnene, var ikke lige Anne. Men hun kunne pludselig skulle ud til frokost i en af sine mange frokostbuer. Nej, det gik altså ikke. Men da Andreas han blev større, så ville han det anderledes, så han medgik det bedste, at fremover så kom han en fast dag om ugen, og det gjorde han, og hun var hjemme. Det blev gode efterdage, og bedste var mors markedet, inden hun ville fortælle alt. Hun var en god bedste med sine børnebørn, især da de blev så store, at hun kunne føre samtaler med dem. Anne var generelt en god ven, man kunne tale med. Anne var generelt en god ven, man kunne snakke med dem meget, for hun var vidende og interesseret i den tid, hun levede. Hun læste meget, havde en stor bogsamling, og hun interesserede sig for politik og var bredt orienteret. Blandt andet så holdt hun politikken. Det var for let bare at holde værdighederne, som hun var inde i. Hun rejste også værdigheder og oplevede en ny kultur at kende. Solfærd og charterrejser.
fakultet. Og hun var velforberedt på klosteret. Havde læst om stedet, havde simpelthen også været på kur inden, så kunne hun ikke tabe sig, når hun kom hjem. Og udseende, det var jo også vigtigt for alle. Man skulle gøre noget ud af sig selv, og så godt med. Og det gjorde hun. Også der var hun klar på sine prioriteringer, og gjorde det sådan lidt mere, hvad der skulle til. Jo, Anne havde sine holdninger. Hun var et menneske, der på en måde gik på kompromis. Hun var konsekvent og fulgte sit hjerte. Og når hun så tilbage på sit liv, sagde hun der også, jeg gjorde det, jeg synes var rigtigt. Hun fortrød ikke. Jeg tænker, at det kan jo nok være omkostningsfuldt for andre at leve tæt på et menneske, der er så tro imod sit eget behov og drømme. Samtidig med, at netop de karaktertræk kan være vildt fascinerende og inspirerende for andre. Jo, Anne satte sit aftryk på mange mennesker. Hun var et menneske, der gav meget. Nogle gange fik hun det, ønskede jeg, hun havde brug for. Andre gange fik hun måske noget, som helst havde været brug for. Det blev, som det blev. Anne gjorde det så godt, hun kunne. Det bedste, hun havde lært. Og jeres opgave, det er nu at tage imod alt det, vi har haft sammen med Anne, sådan som det var. Husk at fortælle, det er jeg allerede i gang med, husk at fortælle om de mange gode oplevelser, vi har haft sammen. Alle de gange, hvor I mærkede, at I var væk i hinanden. Glæd jer med den taknemmelighed, der er sorgens klangbund. Den taknemmelighed, der er en lovprisning til livet selv. Tak, fordi vi fik hinanden at leve med. Den tak kan sende jer herfra i dag med en stærk bevidsthed om, at jeres liv er rigt. Det er rigt, fordi alle er en del af det, og det er rigt, fordi vi kan overlade alle, fordi vi nu kan overlade alle til det evige liv i Guds liv, på ordet om det dødes opstandelse ud over hendes kiste. På ordet om det dødes opstandelse fortæller os, at vi tilhører Gud, og at farven og båret af hans kærlighed skulle nu. Husk ud af dig fred. Også fred, når han døde og blev levende. For alle har nu slået os, og vi skal slippe hende. Og det gør vi ved at tage imod det, der var i taknemmelighed og fred. Opstandelses tro, det er nu at overlade alle til det hele liv på skud, og at tage imod det liv, vi gik sammen som færdig, fuldendt og umiddelbart. Den tro kan I gå herfra i dag udfordringen. Andet liv, her er jorden er nede til ende. Der kan ikke lægges noget til at trække noget fra. Resten af hendes historie overlader vi til Gud. Men hos jer skal hendes historie her udfordringen lige i taknemmelighedens, kærlighedens og grundighedens fred. Amen. Thank you.
glæder. Den store barmhjertighed har genfødt os til det livende håb i Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Anden vise fisker af jorden kommet. Til jord skal du blive. Af jord skal du igen opstå. Amen. Og lad os sammen blive fadervor. Fadervor, du som er i himlen, hjælpe dig for at dit navn og om dit liv. Ske din vilje som en himmel, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skylder. Og led os ikke ind i fristelsen, men fri os fra det onde. Giv dig vilje og magt og ære i evighed. Amen. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Han løser sit åsyn på dig og giver dig i fred. Thank you.
jeg kan lige sige en enkelt ting. Vi bruger jo ikke forklaret her i gruppe 40-10, men vi har alligevel taget en kop bagagerumskaffe med, og en lille mobbing også for sat, fordi jeg markerer jul, og jeg venter vi tilbage med en lidt større begivenhed senere på året, når vi igen må forklaret. Så det der er lidt til min forklaret, hvor vi selvfølgelig holder et sikkerhedsafstand på 1 meter, og ikke står i gruppe mere end 10, har mulighed for de 4 meter. Toilet og gøre noget.